Hallo med jer. Så er mig og Tristan klar her. Med Angry Birds. Nej, så kan jeg bedre. Det er ikke i hovedet. Hvad skal vi vise jer? Tristan han har slået foden. Så derfor sidder vi med hyggedyne her i sofaen. Derfor kan man godt spille alligevel. Lige meget hvor syg man er nærmest, kan man jo game. Bare man slår af. Det er det. Men hvad jeg vælger? Ja. Var det stunt? Ja. Og så tager vi bare den der. Vi spiller bare lidt mod hinanden nu. Husk, I må endelig gerne stadigvæk joine vores, vores hold. Jeg har fundet ud af, at det er kun 3. Gør noget med din lyd, den her iPad derovre. Så må vi igen for. Hvis den så iPad, den opfører sig lidt mærkeligt. Men lige nu så tæver han mig rimelig hæftigt. Ja, han kan prøve at spise sig nu. Han har en, altså hans bil er stadigvæk noget bedre end min i det her. Ja. Du er oppe der, og det mindste er også lige der. Ja, jeg tager lige de andre baner, ikke? Okay, jeg skal lige nå op. Men det kan da ikke. Hey. Tak for skoven. Pis. Au. Nå, sådan kan det gå. Tristan, han er hurtig. Men skal vi tage en gang mere, eller skal vi tage en anden? Tager en anden. Går vi ud og tager en anden bane. En party. Stunt også, eller skal vi tage noget andet? Yes. Bare fordi Tristan er bedst på stunt. Nej, det er sjovt. Var det den samme bane, jeg tog den? Nej. Bare tog en gang. Du har den tykke mand, det var færdigt. Nej, det er lige meget, fordi ja, din bil er jo hurtig her stadigvæk. Ja, og det her det er også en god bil. Du tog lige om mig. Tog du om mig? Ja. Det jeg har ikke styr på, hvad jeg laver en hurtig vej om. Jeg har ikke spillet min bil. Jeg synes, det kommer noget hurtigere rundt i den jakke. I lukken. Vil du? Ja. Vil du en lærmus? Du skal bare lige vise, at du sagtens kan tæve mig, selvom du kører den lange vej. Jeg synes, det er... Jeg skal i hvert fald have gjort noget ved den bil her. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne give dig. Oj. Du er bare stået fuldstændig fra. Jeg er bare flere minutter bagud. Nu tager vi lige noget andet, ikke? Ja, så kunne det. Skal vi tage den igen så? Sidste gang? Nej. Den anden. Det er bare fordi, der, når man går ind og ud, det er ikke så stabilt. Vi har fundet ud af, når vi spiller netværk på den her måde, så er det lidt ustabilt. Kan godt hoppe ud nogle gange. Ingen stabilt. Så hopper den ud. Bare tryk stille ud. Jeg bare tryk en gang. Den har fundet. Fordi så kan den godt finde på. Jeg tænker, vi skal være så god ved den som overhovedet muligt. Jeg kunne de godt lige komme med en opdatering. Hvor man... Tror du, de ser? Nej, men jeg tænker, at der er nogen, der sidder og spiller det, der også siger det til dem. Det var fint med en opdatering, hvor man kunne, altså hvor det var mere stabilt, når man spillede netværk, og man, hvor man kunne spille tre
Det kunne vi godt tænke os. Hvis så kunne vi sidde og bare spille os tre i det her. Det kunne være rigtig sjovt. Eller fire. Ja, hvis Laura har lyst, så kunne vi måske. Eller hvis jeg har lyst, så kunne vi måske. Det må det altså gøre. Men så har vi bare været. Ja, ja. 51 i dag, så. Ja. 51 følger lige nu på vores lille YouTube-kanal. Det kender jeg ikke. Så har jeg skal i hvert fald opgøre den her. Det er mest, så skal jeg bruge en penge på det. Du har ikke engang råd til noget af det. Det er lidt dyrt. Det er stunt. Det er fordi, det bliver mere hurtigt. Det er det. Jeg kan ikke engang køre mod den hurtigste. Lige i starten på den her bane. Det er en fed bane. Den går virkelig stærk der i starten. Der mister jeg halvdelen af min bil, fordi den ikke er stærk nok. Det er min. Skal jeg prøve lige at vise det en gang? Men der bliver op på det. Prøv lige at vise det. Lige her i starten, der får der er bare spade på toget. Ja. Hvis man altså gider fyre den af. Lige her, ned i den her bakke. Prøv lige at mærke til de der to, jeg har bagpå. Jeg kører så stærkt, så min bil kan ikke holde, den kan ikke holde til det. Prøv se nu. Så røg det af. Så det er min turbo, det er. Ja, resten af løbet, der er rimelig handicap. Ja, far, skal jeg se noget? Dine vinger, den er på hele tiden, ikke? Ja, nej, ikke hele tiden. Men jeg har også lige kørt ind i en masse ting. Jeg har ikke en skramme. Ikke en skramme? Ja. Jeg kan lige se ude i horisonten. Ellers så er du bare stået ind. Det er lyden. Det er det store lyd. Det er fedt langsomt. Ja, det går rigtig langsomt rundt. Ikke mig. Du flyver bare rundt. Jeg kan også se, at skærne hopper ned lidt. Der. Så men vi har jo stadig vores hold, som jeg snakker om i starten. Gå endelig ind og opgradere. Eller ikke opgradere, men følg med på vores hold. Det kan de ikke, altså. Det kan du godt gå ind og søge efter NTTRT. Og så kan de tilføje. Der er en høj skrubtræk. Nej, det nedunder kan der være flere. Det har jeg da set. Det undersøger vi lige til næste gang. Men far, alle dem, vi har ræset imod, har... Ja, tre. Men det kan jo være, den vælger mellem. Hvis man er seks på et hold, så kan det være, den skifter mellem tre hele tiden. Altså, det er stadig tre, der kører, men så siger... Så tager nogle af de andre kører. Skal vi køre det lidt mere? Ja, det er en god idé. Ja, far, der er lige noget. Jeg skal lige have de her. Her der er lige to gems. Bum. Jeg kan ikke se reklamen. Hvad står der? Der er noget, jeg lige skal vise dig. Prøv at se, der er tre her, ikke? Jeg er sikker på, at der godt kan være flere hernede. Far. Der står også inviterer venner hernede til at joine dit hold. Ja, I kan godt se, at Tobi han er stukket af. Han var jo bagud i starten, men han løber derud af nu. Der er ikke så meget der. Jamen, hvad står der? Der står bare, at du lige skal vende ind. Og du har spurgt efter en cupcake. Værsgo. Jeg tror lige, jeg tager et løb. Det kan vi godt lide. Vi tager lige løb mod nogle andre. Det kan være, at du skal lukke din iPad helt ud, fordi den siger også mærkelige lyde. Det vil jeg lige gøre. Ej, vi skal køre de her, vi lige har kørt i. Må se, jeg har ikke råd til nogen opdateringer. Jeg vil da være glad, hvis det skete for mig. Ja. Fordi alle dem, vi har kørt mod, ikke, har jeg bare været hurtigere. Så må vi håbe, at du også kører bedre her. Så holder jeg dem lige lidt her. Kør
Kør, Tristan. Kør. Go. Og ja, der er en der. Han er lige... Hvad med Tobi? Har han egentlig gode biler i det her? Han har ikke en. Jeg skifter nogle gange. Nogle gange er lige så god som mig. Okay. Lige nu kan man se oppe i højre hjørne, at vi er bagud. Vores team er bagud. Øv! Det er helt godt til mig. Så ligger nummer 1. Det hele ligger på Tristans skulder. Ja. Stik af, Tristan. Stik af. Jeg kan godt være smadret ind der. Lad Tobias. Skal lige forbi ham der. Sådan. Og så skal Tobi også forbi. Så racer vi. Så racer vi. Så racer vi. Så racer vi. En turbo. Kom med en turbo. Ej, jeg ramte ikke væggen der. Du var lige præcis 3 turbo. Nej. Hvad er det nu? Nej. Så brugte jeg 3 gimme på det. Vi blev taget lige på målstregen. Nå, hvor vi går. Jeg kom i det mindste på anden. Hvorfor blev jeg nummer 1? Kunne du godt have været nummer 1? Lige stille. Undskyld. Nå, men jeg tror, vi ser det fint for nu. Ja, ja, vi kan godt spille det. Jeg tror bare, vi siger, at det var lige video, Angry Birds video for i dag. Vi har jo selvfølgelig lavet playerlisten her, hvor der kommer nogle flere ind løbende. Så I også kan følge vores udvikling. Så ser man kan have 10 medlemmer der, står der. Ja. 3 ud af 10 medlemmer. Far, jeg kan ikke se invitering, ven. Ja, nej, det finder du jo på Facebook. Kan I have det godt? Ja. Hej, hej. Halløj. Halløj. Husk. Hvis I har lyst til at like vores videoer, så gør det lige, fordi vi vil rigtig gerne lave mange flere videoer, og så er det jo fedt at se, hvor mange der følger os og gider være med. Ej? Så masser af videoer herfra, både for Laura og Tobi og Tristan. Husk at tjekke Tobi Bold ud, hans YouTube-kanal også, og Tristans Hule, det er deres YouTube-kanaler. Men det var lige alt for mig og Laura. Ha' det dejligt.